Hvad med Madsen? Hvad er der med dig? Du har det jo ikke godt. Du har lige spoleret din brors fest. Og det kommer fra... ¿Qué pasa? Welcome to Copenhagen. The weather is a little cloudy and we have about 14 degrees. Der sker ingenting til at gøre folk glade dernede. Børnene, du kan stikke dem med et gammelt cykeldæk, og så kan de løbe op og ned ad gaderne i timevis. De kan få en fest ud af ingenting. Det er som om, de er sådan mere uskyldige eller rene på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Ej. Prøv at se her. Hvor er det her? Det er nede i Karibien, ude for Honduras. Der lever faktisk næsten kun sorte mennesker. Det er sådan efterkommere af slaver. Ej, prøv at se. Det er faktisk ret surrealistisk. Hvad er det for en bunke sten? Hvor er det her? Det er Tikal. Det er en Maya-ruin i Guatemala. Kæft, mand. Det er ikke ret noget for Tintin, gør det ikke, Asen? Det er faktisk 1000 år gammelt. Var der ikke noget med, at de offrede jomfruer og børn på sådan nogle ting? Nå, det er også det er sindssygt. Det er ikke Ej, de er meget fattige dernede, er de ikke, Sten? Jo. Især indianerne. De bliver ikke rigtig betragtet som rigtige mennesker. For helvede, de lille kvej. Hvad fanden, Troels? Har du fået minidisk? Yes. Hvad må du slippe for den? Sådan 1700 babs. Rasmus, fik du styr på det der med kørekort? Hvad? Nej, ikke nu. Vil du have, at jeg skal betale for det, eller vil du ikke? Altså, da jeg fik mit, der skulle jeg også selv finde pris og arrangere det hele. Ja, jeg skal nok. Lad mig hakke på mig for helvede. Hvordan virker den? Ved du ikke det? Du åbner bare her, sådan her. Så er der mere kage. Hold da kæft, det er en tjek. Hey, det var mig, der fandt det. Hvem er det, Sten? Det er ikke nogen. Hold kæft, nogle patter, mand. Kom med det. Mor, hvad med at spørge, om jeg vil have først? Nu er deres kage altså tør igen for Kirkegaard. Hvad, Sten, hvad hedder hun? Er det en, du har knaldet, eller hvad? Hvad er det en, du skal se igen? Nej, det tror jeg sgu ikke. Er det din kæreste? Du inviterer altså ikke herop. Nej. Nå, godt så. Hvad er egentlig din plan nu, Sten? Skal du tilbage på elgeren og være træk, eller? Nej. Hvad? Vil du nu ikke være elektriker med? Nej. Hvad skal du så? Men jeg tænkte på, at jeg kunne komme til at arbejde med noget ulandshjælp. Ulandshjælp? Ja. Hvorfor? Er der nogle penge i det, eller? Det har jeg sgu ikke lige tænkt over. Altså, Sten, det kan du ikke arbejde med her. Altså. Det er sgu da godt klar over. Det er også derfor, jeg flytter ind til København.
Vil du flytte? Til København. Ja, så bliver du sådan en rigtig københavnersnede, ikke? Pisse smart at komme herud og fortælle os, hvordan vi skal gøre alting. Og hvad så med fodbold? Ja, hvad med fodbold? Vi har ikke nogen målmand. Nå, Ved I, hvad man kalder en nære, der er bagbundet i en tønde med benzin? Nej. En god begyndelse. Forresten, Sten, var det egentlig ikke meningen, at du først skulle komme hjem her om 3 uger?
Goddag. Jeg hedder Sten Kirkegaard, og goddag. Jeg har været ude og rejse i 8 måneder i Mellemamerika. Jeg taler okay spansk. Nu skal vi have 2 måneder som frivillig på et børnehjem. Nicaragua. Så var det, at jeg tænkte, at det er sgu da det, jeg skal. Jeg vil gerne arbejde med ulandshjælp, og jeg vil gerne hjælpe andre. Så her er jeg. Du vil gerne hjælpe andre, siger du. Det er da dejligt. Hvilken stilling er det, du søger? Det ved jeg ikke. Vi har ikke nogen opslåede stillinger for tiden, men du har måske en idé til et projekt, eller... Jeg mener, hvad er dine kvalifikationer og dine erfaringer inden for området? Jeg har ikke noget projekt. Hvilken uddannelse har du? Kan du noget IT, for eksempel? Jeg er uddannet elektriker, og så har jeg været ude at rejse i Honduras og Mellemamerika. Ja, vi skal i hvert fald have en officiel ansøgning. Her er vores standardformular. Den kan du udfylde med dine oplysninger, og så har vi brug for, at du vedlægger CV, lille essay på 1-2 sider, hvor du fortæller om dig selv og dine tidligere erfaringer. Okay, så 1-2 sider om mig selv. Ja. Vi går meget op i at finde de helt rigtige personer til vores projekter. Det er faktisk også en del af standardformularen. Hvis du ser her på side 5, så er der en lille personlighedstest, du skal udfylde. Det kan du faktisk så godt gøre nu. Lige nu? Ja, lad os bare få det overstået, så kan jeg også få dig oprettet i vores database. Jeg må indrømme, at jeg faktisk er en smule ordblind. Hvad var det, du hed? Sten. Sten. Prøv at høre her, det er meget smukt, at du gerne vil hjælpe. Men du må forstå, at de folk, vi skal bruge, de skal have en videregående uddannelse, eller være specialister inden for et passende felt. Jeg tror desværre ikke, vi kan bruge dig. Men måske hvis du uddanner dig noget mere, tager ud og samler noget konkret erfaring med de ting, vi har brug for, så vil du være langt mere interessant for os. Så er situationen jo en anden, og hvem ved, til den tid, så kan det godt være, at vi måske kan finde en plads til dig.
Og så, hvordan gik det med havefræserne i fredags, han? Ja. Må du kraftedme nok spørge om det. Ved du hvad, jeg kører hele vejen ud til den der skide Harald Nyborg, ikke? Lige midt i den værste lortetrafik. Så skal man rende rundt i et kvarter for at finde den der skide havefræser, ikke? Og så bagefter stå i kø i 10 minutter for at aflevere en lille sæde. Hvad sker der så? Går der yderligere 10 minutter, så kommer der en eller anden lille snotvalg og fortæller mig, at nu er de skulle lige solgt den sidste. Dem og deres lorte slagtilbud. Sten! Hallo, knægt! Du har en kælder, du skal ned i. Så er det så, at så kommer I jo med på banen. Fordi så kommer vi... Nu tager dig sammen den her gang. Det skal ikke være ligesom i sidste uge. Det er skide PDS-dæk. Det burde ikke være så svært at finde ud af, vel? Ja, det ser nemt nok ud. At det i sidste uge, det var fordi Kaj han... Jeg gider ikke alle de der undskyldninger. Nu tager du dig sammen, og så sørger du for, at det bliver i orden den her gang. Er det forstået? Ja, det er Sten. Nå, hej du. Lang tid siden. Hvordan går det så i hovedstaden? Ja, det går fint. Jeg tænkte på, om dig og Troels måske kom ind her på fredag, og så kunne vi gå i byen sammen. Ja, mand, selvfølgelig. Det lyder fedt. Ja. Jamen, skal vi så ikke bare sige det? Fredag, vent, det kan vi sgu ikke. Der er vi på fodboldlejr på Fyn. Nå. Det var også bare, hvis det kunne lade sig gøre, jo. Måske en anden gang, Sten. Jeg bliver sgu nødt til at løbe nu. Farvel du. Hej. Hvad hedder du? Sten. Hvad? Jeg hedder Sten. Hvad laver du, Sten? Jo. Står bare og kigger. Nej, jeg er ud. Hvad arbejder du med? Jeg er elektriker. Okay. Kommer du så tit i stedet, eller hvad? Det sker der en gang imellem. Men hvad så, elektriker?
Giver du en drink? Jo. Det kan jeg da godt. Hvad kan du lide? Jeg er ret glad for isbjørn lige for tiden. Hey. Tak. Nå, jamen, skål. Ja. Jeg bliver altså desværre nødt til lige at smutte et øjeblik. Hjælp mig. Hjælp mig. Hvad hjælp mig dog? Not a Pax Americana, enforced on the world by American weapons of war. We all breathe the same air. We all cherish our children's futures. And we are all mortal. Did you shoot the president? I didn't shoot anybody, no, sir. I'm just a pat. Y'all gotta start thinking on a different level, like the CIA does. White is black, and black is white. I mean, this is the whole essence of the case to me. The guy couldn't do the shit. And who killed the president? Oh, man, why don't you fucking stop it? The fucking shooters don't even know. Don't you get it? Why was Kennedy killed? Who benefited? Who has the power to govern? Just get me elected. I'll give you your damn war. President Kennedy was murdered by a conspiracy, and it was carried out by fanatical and disciplined cold warriors. Hitler always said, the bigger the lie, the more people will believe it. Call it what it is. Fascism. Warriors.
Pentagon and CIA's covert operation apparatus. Hvad så? Hvad er du kommet ovenpå igen? Carlos? Jeg hjalp dig hjem i går. Du hjalp mig hjem, siger du? Ja. Jeg trænger til at blive malet. Hvad? Er du tømmeren? Ja. Kan man sgu godt se. Her. Nej. Man skal jo rejse sig ved det træ, man er faldet ved, ikke? Nej, ellers tak. Hvad er du, tøs eller hvad? Hvad siger du? Tag den nu bare, sid lidt med den. Jeg garanterer dig for, at det hjælper. Tag den nu. Ja, du skal jo ikke sidde og kigge på den, vel? Altså, er du kylling, eller hvad? Kom nu, det er jo det, der virker. Kom nu, det kan da ikke være så svært, mand. Kom så, Sten. Sådan. Skål. Det er ikke særlig sjovt, vel? Nej, men du skulle have set dig selv i går. Hold kæft, hvor var du stiv. I går? Kæft, mand. Du kan ikke engang huske noget. Du var jo totalt ustyrlig. Du kravlede op på busskuret og begyndte at råbe alt muligt lort. Hvad gjorde jeg? Biler og kæmpe langer, hvad laver vi? Hvad, du var bange for, at de ville slå dig ihjel? For mig, ikke mig. Ja, der er så overtalt dig til at hoppe ned. Ved du, hvad du så gjorde? Og så hopper du så selv ned i dit eget urin. Nej. Det er rimelig ulækkert. Hvad var det, du sagde, du hed? Carlos. Jeg bor ovenpå. Carlos. Er du så fra Spanien? Nej, jeg er fra Honduras. Der har jeg rejst. Ja, det sagde du også i går. Er det ikke okay, at vi bare ser en film? Hvad med den der? Mener du det? Rambo? Ja. Altså, lige ham kan jeg godt undvære. Hvad med JFK? Ej, hold kæft, en lortefilm. Hvorfor det? Det er sgu da en lortehistorie. De prøver at sige, at Kennedy han blev skudt, fordi han ville stoppe Vietnamkrigen. Ja. Tror du på det? Si claro, hombre. Man slår ikke en præsident ihjel bare for det. Penge. Min ven. Penge kan få folk til at gøre hvad som helst. Manden var i vejen. Jeg tror ikke på det. Altså, du har rejst til Guatemala, ikke? Så må du have hørt om, hvad siger man på dansk? Golpe de Estado del Banano. Altså, banankuppet. Du har aldrig hørt om banankuppet? Nej, det siger mig ikke noget. Lige et øjeblik. Altså, jeg fandt den her i en boghandel på Værndomsvej. Det er på dansk. Hvad? Den anden der. Og her. Okay, her. Altså, Guatemala for demokrati i 1944. Har Guatemala haft demokrati? Ja, altså efter international pres og en lang række demonstrationer, så sker miraklet. Guatemalteserne får deres første demokratiske valgte regering. Altså det sætter gang i en lang række reformer. Deres regering kan betragtes som socialdemokratisk. Men den her udvikling begynder med at gøre amerikanerne bekymrede. Altså de kan ikke officielt gøre noget.
Men CIA prøver flere gange at snigmyrde Guatemalas præsident. Hvad for noget? Med Eisenhowers personlige tilladelse. Nej, det passer jo ikke. Altså jo, den er god nok. I 1954 vælger folket en ny præsident, Jacobo Arbenz. Han finder på, at han vil opkøbe en stor mængde bananmarker, som ikke bliver dyrket. Altså hans plan er at tildele det her jord gratis til de fattige bønder for at få bugt med fattigdommen i landet. Men de bananmarker, som det drejer sig om, bliver ejet af et kæmpestort amerikansk frugtfirma, United Fruit Company. Og de vil ikke af med markerne. Og skulle da også pisse ærgerligt, der. Jamen, Arbenz han prøver så af politisk veje at tvinge dem til at sælge. Altså via parlamentet og i dialog med oppositionen. Demokrati hele vejen igennem. Han bruger endda et amerikansk forbillede, altså Roosevelts New Deal fra 1930'erne. Kender du den? Nej. The victory solidified the New Deal and gave hope to millions of Americans. Var det ikke også, det var vel et eller andet med at dele jord ud til de fattige bønder? Jo, lige præcis. Men alligevel er der nogen, der overbeviser Washington om, at Guatemala er ved at blive til et kommuniststat. Og derfor må nedkæmpes med al magt. Nedkæmpes? Hvordan det? Golpe de Estado del Banana, hombre. De forpulede gringoer sender en invasionsstyrke ind, som bomber landet tilbage til stenalderen. Uden andet valg giver regeringen efter. Arbenz må gå af og flygte ud af landet, og hurtigt bliver der indsat et pro-amerikansk marionetstyre. Og senere finder man Arbenz snigmyrdet i sit badekar. Efter 1954 følger 30 års uroligheder med de værste etniske udrensninger i det moderne Latinamerikas historie. Over 100.000 guatemaltekere bliver slagtet. Altså alt det udføres af skiftende marionetregering, hvis militær bliver trænet af CIA og US Army Green Berets. Så hvordan skal jeg forstå det her? Guatemala har et sundt demokrati, som bliver afløst af et brutalt militærdiktatur på bestilling fra USA. Og alt det her, fordi det kunne koste et amerikansk frugtfirma nogle håndører. Hvorfor tror du, det hedder Bananrepublik, amigo? Nicaragua har været udsat for præcis det samme. Amerikanerne sørger for på en eller anden måde at indsætte en diktator, der kan holde landet i et jerngreb. Så American business skal fortsætte uforstyrret. Ja, folk er jo ligeglade med, hvor tingene kommer fra, ikke? Så må du altså undskylde mig, hvis jeg gider sidde og glo på en eller anden støvudpumpet spaghetti-amerikaner, som spiller smart i Afghanistan. De har jo gjort det i mange andre lande. Chile, Bolivia, Panama. Altså, Afrika, Asien, listen er jo alenlang. Og så spørger du mig, om de slog Kennedy ihjel, bare fordi han ikke gad lege krig. Selvfølgelig gjorde de det. Det er fuldstændig sindssygt, mand. Han har ikke hørt om det her noget før. I skolen eller sådan et eller andet? Men de gør det samme her, som de gør i resten af verden. De får magthaverne ned i deres lomme, og så får de styre til at holde deres kæft, sådan så de beskidte sandheder ikke kommer frem. Og så putter de alle mulige historier ned over hovedet på os, som Spice Girls, Break Up og alt muligt andet lort. Kæft, hvor er det ulækkert.
En verden vil jeg fandme ikke bo i. Du skulle også kunne gøre noget, ikke? Gør hvad? Hvad vil du gøre? Vil du kontakte en eller anden politiker fra Folketinget? Og få den til at ændre Amerikas måde at føre politik på? Så de fattige lande kan tjene deres egen penge, og de ikke er afhængige af stormagterne mere? Ja, det var sgu da en meget god idé, ikke? Politikere. Det er dem, der bliver købt af de højstbydende. Og det er altid på bekostning af de små. Og dem får du ikke noget ud af. Stadigvæk kunne gøre noget, ikke? Start et oprør, eller et eller andet. Hvordan kommer vi i gang? Folk skal jo vide det her. Folk skal have sandheden at vide. Folk skal vide, at de her mennesker ikke har nogen frihed. At vi ikke har nogen frihed. Med løbesedler i deres postkasser og plakater på murene. Sten for helvede. Du lyder som en eller anden fra Jehovas vidner. Og dem er der ingen, der gider at lytte til. Internettet. Internettet? Altså, der er fyldt med sådan noget på internettet. Der hænger plakater rundt inde i byen. Men folk gider ikke bruge tid på det. Folk vil hellere bruge tid på at læse om Britney Spears og Justin Timberlake. Altså, du kan lige så godt sætte dig ned på Rådhuspladsen og begynde med at tække. Hvis du skal have folks opmærksomhed, så bliver du nødt til at gøre noget drastisk. Jeg siger ikke, at du skal springe havfruen i luften. Men noget i den retning. Altså noget, der kan skabe overskrifter. Noget, der kan få folk op af stolen. Carlos, jeg er altså ikke voldeligt anlagt. Det er jeg heller ikke. Men det er der sgu mange oprør, der ikke er. For eksempel Che Guevara. Han var uddannet læge. Men nogle gange så er det det, der skal til. Nogle gange må man gå over stregen. Ellers sker der ikke en skid. Hvor langt vil du gå? Så langsomt det er nødvendigt, hombre. Hvornår er skammen blevet for stor? Hvornår oprør er blevet den eneste vej? Se. Så lad os komme i gang. Kræfter om hårdt, det her. Hold nu kæft, det sav. Sten! Tag lige håndtaget. Yes! Kan du se, hvad det er, de gør? Hvad? De fremstiller sig selv som offer, mens de får volde mor og ulykker på dem, der får svage til at svare igen. Todas por dinero. Dinero, dinero. Og folk sluger det råt, mand. Og så lader de sig forblænde af special effects og patetisk kærlighedspis for satan.
Så tror jeg sgu, den er ved at være der. Hej, smukke. Frie folk i alle lande! Foren jer! Fascisme står for jeres dør! USA vil gøre os alle til slaver i deres fjerde rige! Kammerater! Oprør er den eneste vej! Este es solamente el comienzo. Sí, hombre. El comienzo. Ja. Jimmy, hvad fanden laver du her? Der er sgu sket noget. Har du et fjernsyn? Selvfølgelig har jeg da et fjernsyn, ja. Du skal bare komme indenfor. Det der lille tror, det er løgn. Hvad sker der? Hvor fanden er... Har du ikke en fjernbetjening, mand? Jo. Kom nu, for jeg skal bruge et fjernsyn. Ja, jeg har 2 sekunder. Hvad laver du, Sten? Kom nu ud, mand. Jeg skal få lagt den ud ved lokummet. Hvad sker der? Hold lige kæft. Amerikanerne er lige nu i gang med at evakuere. Der er flot fly inde i World Trade Center. Ja, hvad siger du? Et formodet Boeing 737 ind i det ene tårn omkring 80. 20. etage, og det brød i brand. Altså, det er jo ikke bare fordi det er World Trade Center. Jeg kan ikke forstå det. Det amerikanske børssystem, det er New York. Jeg kan kraftigt ikke forstå det. Der holder til, det er alle børsmæglere, der holder til lige omkring det her område i Wall Street. Det vil givetvis også... Hvordan slukker man egentlig en ildebrand op i sådan en skyskraber? Hvad er der foregår ude i hovedet på den pilot? Hvordan kan man flyve ind i World Trade Center? Så det er jo så lige nu.
Hvad fanden var det? Vi ved lige nu. Da vi først talte CNN om, at det var en navigationsfejl. Så du det? Det er næsten utænkeligt, at det er en navigationsfejl. Alene af den grund, at der kommer altså ikke fly der. Godmorgen, det er Radioavisen. Manhattan ligger stadig dækket af en kæmpe betonsky efter gårsdagens terrorangreb. Her, knapt 17 timer efter, at passagerfly er blevet brugt som flyvende bomber i New York, Washington og Pentagon, har man endnu ikke overblik over antallet af ofre. Det kan vare lang tid nu, før det egentlige dødstal ligger helt klar. Men New Yorks borgmester Joseph Giuliani har forberedt amerikanerne på antallet de kraftede med for vanvittigt, de her. op imod de 10.000. Så er der jo nogen, der sprang. Det bliver fandme helt dårligt at se det. Det her kraft, der er også gjort, det er helt sikkert. Ja, hvad havde du? Jeg sprunget. Hvis jeg stod deroppe og valgte det bare mellem at brænde ihjel eller springe, så havde jeg sprunget. Hvor fanden havde du det? Jamen, så har du et valg om, hvordan fanden du dør, ikke? Ej, man tager bare ikke sit eget liv. Det gør man bare ikke. Det er heller ikke noget med at tage sit eget liv. Jo, det her. Man kæmper fandme til det sidste. Hold kæft, men de er også allerede mistænkt. Hvad? Jeg ved ikke, en eller anden araber. Osama Bin Laden er i forvejen en af verdens mest eftersøgte mænd, og han sættes nu i forbindelse med terrorangrebet i New York, og han åbenbart indeholder til i Afghanistan. I Afghanistan? Ja, Afghanistan. Der er dermed udsigt til, at amerikanske styrker vil slå massivt igen mod både Afghanistan og de kendte Bin Laden tilholdssteder. Hold da op. Mangler fandme også bare, mand. Amerikanerne, ikke, de skal bare smutte derned, og så skal de bombe de svin sønder og sammen. Det er det eneste, de forstår. Ja, bump lortet for helvede. Attention, an emergency has been reported in this building. And leave the building utilizing the nearest exit. Get out of here! Get the fuck out of here! It is about 10:30 Eastern Time, and the tower has collapsed. We saw the plane on the other side of the building, and there was smoke everywhere. People are jumping out the windows. Oh, they're jumping out the windows, I guess, because they're trying to save themselves. I don't know. Det må have været nogle marsvinmennesker, som har fundet på det her. Dem, der har gjort det her, dem kan man jo ikke kalde mennesker. Kan du se ved det her? Det er jo ikke bare et angreb mod USA. Det er et angreb mod hele den vestlige verden. Forstår du det? Jeg kan godt fortælle, at de har pisset på de forkerte den her gang. Bare vent til Bush finder de svin. Sten? Der er en fremmed i din lejlighed. Sten, har du læst avisen i dag? Hey. Nå, du har besøg. Ja, det er Jimmy, og det er Carlos. Ja. Hej. Carlos, han bor ovenpå. Hvor kender I hinanden fra? Og vi er vokset op i den samme by, så har kendt hinanden siden vi var små. Viejos amigos. Que bueno. Hvad er det, han siger? Ikke noget, det skal du ikke tænke på. Hvad sagde du med avisen? Der står her, at Osama Bin Laden har været agent for USA i Afghanistan. Nå. Hvordan det?
Jamen, i 1980'erne, da russerne havde besat Afghanistan, der var det Osama Bin Laden, der trænede alle soldaterne sammen med CIA. Så USA betalte Osama Bin Laden for at gå i krig mod sovjetterne. Altså manden, han er jo krigshelt og frihedskæmper. Hvorfor angriber han så pludselig USA? Jeg skulle lige gøre den kamel, du skal er eller har været. Hvis der står bag angrebet på New York, så tro mig, han kommer sgu da til at betale for det. Og bare vent til, at man kan få fat i skægget på ham. Så bliver det sgu da ikke sjovt at være hans soldater, kan jeg godt fortælle dig. Forresten kan du da ikke komme bag på nogen, der vil komme med et angreb mod USA. Hvad har? Det eneste, der kommer bag på mig, det er, at det ikke er sket før. Carlos, for helvede. Hvad er det, du siger, mand? Jamen, nu kan USA få tilbage alt det lort, de har udsat alle de fattige lande for. Hvad fanden er det for gang plader? Der ligger nu 15.000 mennesker begravet i jern og beton i New York. Hvad er det, du prøver at sige? Siger du, at de selv skulle være skyld i det her? Ikke direkte, men som nation, ja. Sådan kan du sgu da ikke udlægge det. Og hvad er det egentlig, amerikanerne har gjort, hva'? De er terrorister. Terrorister, der er syge i hovedet. Forstår du ikke det? Puta madre. Okay, Bush senior, han har været chef for CIA. Og Osama Bin Laden har været agent for CIA. Bush junior, han går efter den totale magt. Han har betalt Osama Bin Laden for at bombe New York. Kan I ikke se det? Hvad snakker du om? Hvad fanden du om, mand? Nå ja, det er rigtigt. De to tårne er jo ikke verdens højeste længere. Så hvorfor ikke bare ned med lorten? Ja, selvfølgelig har amerikanere bombe sig selv, ikke? Kuk. Carlos, prøv lige at høre på dig selv. I må sgu da indrømme, at det giver mening for helvede. Om ingen andre, så Bush er den største businessman, der findes. Det giver sgu da ikke nogen mening. Hvorfor skulle de angribe sig selv? For det første kom Bush junior til magten med en eller anden gang valgfusk. Han stjal nærmest præsidentposten. Men han har et problem. Han har ingen opbakning. Han kan ikke gøre noget som helst. Hvad fanden engang bagl? Manden valgte sgu da valget for helvede. Man bomber sgu da ikke sit eget land, bare fordi man er upopulær, vel? Jo, fordi manden vil have al magten. Ligesom Hitler. Hitler satte ild til Rigsdagen i Berlin. Og så gav han skylden til jøderne og til kommunisterne. Dagen efter havde han hele Tyskland med sig, de var klar til krig. Det passer sgu da ikke. Og det er rigtigt. Om det er rigtigt? Selvfølgelig sgu da ikke rigtigt, mand. Bush står og mangler en fjende for at kunne spille superhelt for en supermagt. Han kan ikke bruge Rusland til noget. De smed sværdet for 12 år siden. Kina, Indien, det dur heller ikke. Hvem skal han så bruge? Osama Bin Laden. Bang! Mand, der har været i krig konstant siden 80'erne. Og han er alligevel med på lønningslisten. Så hvorfor ikke bruge ham? Muslimerne er den perfekte fjende. Kender sgu da fuldstændig hoppet af for dig, mand. Selvfølgelig er det ikke angribe sig selv. Det må du sgu da give mig ret i, ikke, Sten? Bush skulle da aldrig sætte amerikansk liv på spil. Hvad er det, man siger? Hold dine venner tæt. Og hold dine fjender endnu tættere. Bush, han fortsatte, hvor Reagan og Nixon, de slap. 3, 5, 10.000. Hvor meget er det egentlig? USA ofrede 60.000 af deres egne i Vietnam, som var baseret på et løgn. Hallo? Hej brormand, det er Fie. Skulle du være med til at splejse gaven, eller hvad? Hvad er det for en gave? Ej, du har ikke glemt, at Rasmus han fylder 18 på lørdag, vel? Nej. Vi kan godt splejse om gaven.
Vågn nu lige lidt op, mand. Vi har ikke snakket om andet end hans fødselsdag i månedsvis. Altså, hvad planet bor du på? Nogle gange, ikke, så skulle man simpelthen tro, du ikke var i stand til at registrere, hvad der foregår lige foran næsen på dig. Sten? Hallo? Er du der? Ej, forresten. Har du set Kai og Toves nye køkken? Ja, det må jeg nok sige. Altså, bare den der bordplade? Det er jo en kære ven. Altså, melamin. Var det ikke noget, man brugte i slut 80'erne? Eller er det bare mig? Jo, lige præcis. Og det der skab der, altså, de er 25. Du skulle ordentligt røvfuld. Jeg er sikker på, at det er blevet snydt. En 4-fod vindplov. 2 år gammel. Jeg tror sgu ikke, man får blive andre steder. Og jeg har ikke lige hørt, at den var 4 fod. Ej, for sanden, så havde jeg sgu da ikke købt den. Nej, altså forstår jeg bedre. Skabslåger i egetræ. Mørkebrune klinkegulve. Karuselhylder. Marmorfliser. Ja, så er det der. Skål! De topper den. Jo, ikke? Med de der grønne hvidevarer. Det er rigtigt, det er helt glemt. Altså, eller hvad farve er det der? Snotgrønt køleskab. Jeg bliver nødt til at få mig nogle blå herinde for. Den gamle ligne efterhånden noget, der er gerne fat af. Hvad unge mand, tror du har fået for meget drik? De amerikanere, de er kraftedere med nogle svin. Det er fandme deres egen skyld, at de tårne, de ikke står med. Hey, min søs låner faktisk en pære i Houston lige nu, så det der lort, det er købt. I sidder der og bange for Al-Qaida. Er I sgu blinde for, hvem den virkelige fjende er? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Kan du opføre det tårn? Du er da pisse ligeglad med alt andet end det, der er lige foran din egen næse. Er det ikke rigtigt? En. Du slip. Ellers hvad? Bunderøv. Hvad så? Vil du slås eller hvad? Hvad? Du er syg i hovedet. Er jeg syg i hovedet? Det skulle da dig, der er syg i hovedet, mand! Hvad? Hvad så? Hvad? Sten for helvede, tag dig nu sammen. Selvfølgelig er det ikke angreb sig selv. Det her, det er jo syge, indsnede ekstremister for fuld udblæsning. Afghanistan, det lykkes for dem. Nu får de der skide krig. En krig, som de kan score kassen på. Det er fuldstændig som i JFK. Det er et komplot. Sten, det er den fascistiske magtelite med Bush senior i spidsen og Bush junior som gallionsfigur. Altså først så arrangerer de valget, derefter arrangerer de angrebet. Kan du ikke se det? Altså med et slag, så peace, love and save the world ydt. Og i næste sekund, så er krig uundgåelig nærmest nødvendigt. Der er ikke noget fascistisk komplot i det her, Don Pedro. Det er jo terrorangreb for helvede. Det er jo fanatiske røvhuller, som vil have, at hele verden skal blive islamisk. Og tvinge os til det via en hellig krig mod Vesten. Ved du, hvad det angreb det er? Det er en James Bond-film. Der sidder en mystisk skurk i en jordhule på den anden side af jordkloden, som på magisk vis har arrangeret de her fly, som smadrer ind i tårnene. På det helt rigtige tidspunkt af døgnet, hvor hele verden kigger med, så mange som muligt får det helt store Hollywood-klimaks. Tror du selv, at verdens mest eftersøgte mand fra et af de fattigste lande i verden kan arrangere det her? Stop for fanden, ingeniørmilliardær på religiøs strip.
Han har skudt et internet og en verdensomspændende her af holdlanger til at hjælpe sig i alles navn. Og morgenen efter, allerede morgenen efter, er Osama Bin Laden udnævnt som skyldig. Med hele hans profil. Hans familiestamtræ, hans fucking karakterblad fra første klasse. I alle aviser, tv-kanaler på hele kloden. Det er arrangeret. Det lige har vi også voldt forfra. Er der noget galt i de hurtige? Selvfølgelig gik det stærkt. De satte sgu da hele apparatet i gang. FBI, CIA, NSA, ja og gud ved hvad. Det var et fandens flot show. Og hele verden købte, fordi de så det på tv. Nu stopper du. Det er det rene kommunistpropaganda, flest taget der blå. Ligesom i JFK. Alle kunne se, at skuddet, der dræber Kennedy, kommer forfra. Men Oswald er i bygningen bagved. Der er ingen fascistisk sammensværgelse i det angreb. The bigger the lie, the more we'll believe it. I gider ikke høre sandheden, vel? I gider ikke have noget med sandheden at gøre. Sandheden, den er så kedelig. I vil hellere forføres med løgne. Fantasi og spænding. Det er det, I vil have. Jeg hader jer alle sammen. Alle jer med jeres rigtige opdragelse, I tror I er så fucking fede. Alle jer rigtige danskere. Jeg brækker mig, når jeg hører jeres teoretiske rigtige meninger. I går bliver indsnævret i stressen, så trygheden, så egoismens hellige navn. I tror, I er så fucking frægte. Jeres flæskesteg og brun sovs i årene, og så tror I skal forlange særbehandling. I skal have det hele for det hele, ikke også? Så tror I ved, hvad alt der er rigtigt, og hvad der er forkert. I ved ikke en skid. I ved ikke en skid ud over jeres egen fucking patetiske hverdag. Jeg brækker mig over jeres røvsyge asociale holdninger. Ja, med jeres Twitter og jeres fucking Nyborg-katalog. Det værste, der kan ske for jer, det er, at I ikke lige kan finde en rette stikkontakt til jeres frit nye køkken. Jeg skammer mig over, at mit land er kommet så langt ud. Men jeg siger, brænd helt det lortet ned. Jeg skammer mig over jer, I svin! Jeg skammer mig over jer! Lad mig være! Så slip mig dog for helvede! Hold kæft! Slip mig! Hvad fanden har du gang i dit skiveapparat? Så jeg skal finde dig væk fra mig! Hvad sker der? For en gang skyld handler det her ikke om dig. Det her, det er min fest. Men det er så typisk dig. Du vil have, at jeg skal lægge mærke til dig hele tiden. Alt, hvad Sten siger gør, er bare så pisse spændende. Jeg brænder omkring jer. I vil bare holde fast. Det er præcis det, jeg mener. Kæft, hvor er du langt ude, mand. Fuck dig, din nar. Sten, hvad fanden foregår der i dit hoved, mand? Hvad sker der? Du er jo helt ved siden af dig selv. 3. verdenskrig står for døren. Når I er bare pisse ligeglade. Er du glad nu? Du har lige ødelagt vores fest. Hvad laver du op på bordet? Jeg skal ikke kende dig. Er du overhovedet klar over, hvor meget din mor og din søster har knoklet? Far, hold lige mund. Sten. Rør ved mig, lad være. Det er kraftedeme typisk. Dem, der kommer med sandheden, dem skal der pisses på, ikke? Hvad sker der? Forstår han? Kan I se, hvad der foregår? Det er sgu ikke kun fordi, han er fuld mand og har brug for hjælp. Hvad er der med dig? Sten, du har det jo ikke godt. I er ligeglade med resten af verden, ikke? Sten, nu tror jeg, du skal... I har det så fucking fedt, så fuck alle andre, ikke? Så må du godt holde fødselsdag, må man ikke? I skulle da ligeglade med mig, da jeg var ude at rejse.
Jeg vil se, hvordan verden virkelig er, ikke? Sten, nu er det fandme unfair. I er sgu da ligeglade med mig. Jeg er bare jeres allesammens lille hofnar, som I kan tage pis på og gøre grin med. Hvor var I, da jeg skulle flytte? For helvede, du ville jo ikke have nogen hjælp, når vi skulle flytte. Vi spurgte dig, om vi skulle hjælpe, men du sagde nej. Det ville du selv klare. Hvordan kan du sige, at vi er ligeglade med dig? Sten, du er jo ikke til at få fat i. Du svarer aldrig din telefon. Og når vi endelig får fat i dig og spørger, om vi må komme og besøge dig, så har du ikke tid. Jeg har ikke engang fået lov til at kunne se din lejlighed nu. Det er sgu da jer, der aldrig har tid. Vi spørger dig jo gang på gang, om du vil med i biffen eller ud og se en fodboldkamp. Men hver gang, så er der sjovt nok et eller andet i vejen. Og når vi endelig ser dig, så snakker du altid om det samme. Det sidste år har vi ikke hørt andet om Nicaragua eller Guatemala. Du snakker stolpe op og stolpe ned om, hvor slemme amerikanerne er. Stoney, fat nu. Vi har hørt om CIA og revolution og Chihuahua. Og så er det lige pludselig Sten, den er gal med, ikke? Bare lad det gå ud over Sten. Bare spark til Sten. Sten, jeg tror, du skal prøve at slappe lidt af nu. Fri mig, jeg er småborgerlig pis. Sten. Tu tienes grande cojones, camarada. Hasta la revolución, siempre. Du gjorde det, hombre. Du stillede dig op og fortalte dem sandheden. Det er det, der skal til. Jeg er så ulækkert, at danskerne er så begabt i USA. Fucking wannabe gringos. Hvad fanden, hvorfor en gang bagterjokke er der, mand? Du tror sgu da ikke selv på, der er sådan noget pis. Sten, du har fuldstændig mistet jordforbindelsen. Hvor du godt i gang med at smadre din egen familie. Er det det, du vil, var? Det ved jeg ikke. Jeg ved ingenting mere, okay? Ja, lad os endelig lægge os under den store, stærke mand, som sørger for, at alt bliver godt, sådan så festen kan fortsætte. Det er kraftet af USA, der viser, hvor skabet står. Og sådan er det bare. Ikke når det er baseret på løgn efter løgn, når de sætter en eller anden diktator ved magten, som stjæler fra alle de fattige. Nu er det nok! Vi kan ikke bruge det til noget. Det er en illusion. Vi kan ikke redde hele verden. Og tæt med de fattige. Jeg gider ikke høre mere om. Vi kan sgu da ikke bare være ligeglade med alle de fattige, der bliver udsat for slaveri hver dag. Jo, for helvede. Jeg er pisse ligeglad. Og de kan rådne op i deres fucking slum. Stop. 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 Ja, nu er jeres kæft! Nu er det slut!
Hvad laver du? Hvad laver du, Sten? Det ved jeg ikke, hvad. Hvor kender du mit navn fra? Hvad fanden er det, du laver? Jeg gider ikke mere. Hvorfor? Fordi hele verden er fucked up. Folk har nogle svin. Alle verdens ledere, de hjælper de rige med at tage røven på de fattige. Det må jeg nok sige, det var noget værre lort, Sten. Jeg forstår bare ikke, hvorfor verden er blevet sådan her. Hvad er det, du siger? Siger du, at verden har været retfærdig en gang? Ja. Eller nej. Hvornår har verden været retfærdig? For et år siden? For 5 år siden? Det ved jeg ikke. Før? Før hvad? Ved jeg ikke, før jeg tog ud at rejse. Ja, der gav det hele meget mere mening, ikke? Okay. Og det var altså, fordi verden var retfærdig? Nej. Der havde jeg jo bare ikke hørt om alt det her lort, vel? Aha, så verden var retfærdig, fordi du ikke vidste, hvordan tingene hang sammen. Men måske har folk hele tiden været nogle egoistiske små svin, der melede deres egen kage. Så når Sten finder ud af, at verden er helvede til, så er hans første reaktion, at det går selvmord. Det er interessant, vel? Ja, for jeg gider sgu ikke at leve i en verden, hvor retfærdighed kan købes, og så bare glemt i skuffen bagefter til de riges for godt befindende, vel? Siden hvornår har Bush og Bin Laden haft noget med alt det pis at gøre? Du stopper med at spille fodbold. Du spærrer dig selv inde i din lejlighed og går rundt og taler med dig selv. Jeg ved ikke, hvor du vil hen med det der. Du har skubbet alt og alle fra dig, Sten. Hvorfor afbrød du din rejse? Bare stå med. Tro
pasa? Niente. Nada. Sí, nada. Tengo que orinar. Continúa a dormir. Dame un beso. ¿Quién es él? Carlos. Listen, get away. Hey. What? Look, in about 5 minutes, there'll be an ambulance. And then there will be a police car. And if they catch you, you will never get out. Listen to me, okay? In these countries, they don't care what happened. You understand what I'm saying to you? Yeah. I know. But the guy just ran right out in front of you. I saw everything. You didn't have a chance, right? Right? Listen, do you want to spend the rest of your life rotting up in a cell because some Honduran guy don't know how to cross the road? No, right? You don't.
Hvordan kan man bare stikke af? Det var en anden menneskes liv for mig. Jeg fortjener ikke at leve.